Er du også bare så træt af verdenssituationen? Jeg bliver så træt af verdenssituationen. Gør de borgerlige medier dig seriøst vred? Jeg er sgu så vred. Er det svært at finde det socialistiske perspektiv? Ja, det er meget svært at se det socialistiske perspektiv. Så er hjælpen nær. Det nye magasin Solidaritet giver dig dybdegående analyser, praktiske perspektiver, kritisk og udogmatisk debat, indblik i klassekampen over hele verden, levende venstrefløjskultur og garanteret revolution inden for bare 20 år. Måske. Gå ind på solidaritet.dk nu.